Hej! Så er vi på endnu en tur. Den her gang, der er vi kommet til Grathe Hede. Det skulle lige lidt svært. Kan du se det? Ja. Grathe Hede. Og hvad er der specielt ved den her, eller det her sted? Jo, det var her slaget ved Grathe Hede fandt sted. Og før vi gør det og fortæller om den fantastisk spændende historie, så skal vi lige have lidt stemning på. Så. Ja, nu skal I høre. Det, der egentlig skete her, eller vi skal faktisk helt tilbage, før det her det skete, det er, at der var tre personer. Svend, Knud og Valdemar. De ville gerne have kongemagten i Danmark, og de var lidt uenige, så derfor så blev de enige om, at de faktisk, i stedet for at slås, så kan vi da bare dele Danmark. Så derfor så delte de Danmark lige ned. En af kongerne fik Jylland, en anden fik Fyn, og den sidste fik Sjælland og Øerne. Det var de glade for, de tænkte, det var da en helt fantastisk idé, så lad os da mødes til noget fest. Det gør vi i Roskilde. Blodigildet i Roskilde. Der mødtes de, de spiste og det hele. Pludselig så blev dørene lukket, og Svend Grathe, den meget onde Svend Grathe, han kastede sig over Knud, og Knud han afgik ved døden. Så vil han også have slået Valdemar ihjel. Men må jeg fortælle, hvad Valdemar gjorde? Hvad gjorde Valdemar? Valdemar, han fik væltet det her store lysestage. Så alt lyset gik ud, og så kunne han snige sig ud, uden at blive dræbt af Svend. Nemlig. Og det var sådan, at han fik faktisk Saxo, eller det var Saxo, der faktisk fik væltet den her lysestage. Ja. Og Valdemar, han kunne så flygte. Og det flygte han til Jylland. Men Valdemar, han var såret. Her, der fik han fat i en hær. Og så var det sådan, at den onde Svend Grathe og Valdemar, de mødtes her på Grathe Hede. Og her udsprang der så et kæmpe stort slag. Det var sådan, at Svend Grathe, han flygtede derfra. Og hvad skete der så? Jamen, altså, hvis man har lyst til historie, så kan man i hvert fald høre den her på bænken. Yeah. Men det var noget med, at Svend, han havde et meget lille hær med de stærke. Og Valdemar, han havde alle bønderne i hans hær. Man havde mange. Og på et tidspunkt, så ham Svend der, han ville henover. Han flygtede. Han kunne godt se, at han var sgu ikke særlig godt stillet der. Og Åge, en af hans hjælpere, havde faktisk fortalt, at ved du hvad, dine kæmper, de er sgu stærke, så er det lige meget, hvor mange de er. Men de tog til den der kamp. Og Valdemar, han fulgte efter ham Svend der, og alle hans krigere eller bønder, som det jo var. Svend, han rendte igennem en mose. Han sad fast på hesten. Han endte med at være til fods. Med alle sine våben, de tunge våben. Men han kunne ikke bære dem til sidst og blev nødt til at smide våbnene for stadigvæk at flygte videre. Det der så sker, det er, at han bliver enig om med en af hans krigere, at de går til Valdemar og vil have forsoning. Men inden han når derhen, så er en af Svends bønder. Whoops. I området, der har man egentlig gravet et kapel ud. Et gravsted. Og der har man fundet en meget høj mand, hvor at kraniet, det er flækket. Så og det mener man jo, at det er Svend Grathe. Men alt det her, det ved vi jo egentlig kun, fordi at Danmarks krønikeskriveren Saxo Grammaticus, han skrev omkring den her begivenhed. Men kan vi så stole på det, som der bliver sagt? Nej, ikke helt, fordi det eneste historie, vi har omkring det, det er Saxos Danmarks krønike. Og det var sådan, at Saxo, han var med til at føre Valdemar til sejr og til kongemagten. Så historien her, den er blevet skrevet af sejrherren Valdemar. Så det kunne måske også være, at den meget onde, det var ikke Svend Grathe, men det var faktisk Valdemar. Og hvem siger, at det var Svend, der sprang op for at slå Knud ihjel og prøve på at slå Valdemar ihjel? Det kunne måske også være, at det var omvendt, fordi at Valdemar faktisk var imod Svend på det tidspunkt. Så fordi at Valdemar og Knud, de havde slået sig sammen omkring kongemagten. Så et af hvad der er blevet skrevet. Hvorfor har man så valgt at sige, at det her, det er den historie, man tror på? Det gør man ene og alene, fordi at det her det er faktisk den eneste kilde, som beskriver det. Så derfor så skal man altid stille sig lidt kritisk over for den historie, der bliver udlagt. Og det prøver at tænke lidt om omkring, om det egentlig
er den sande historie. Så, men det er egentlig det, som, som vi ved. Men, hvad kan man så prøve her på stedet, Randi? Man kan trykke på den her, så fortæller den om hændelsen. Den fortæller ikke om blodbadet. Nej. Den fortæller ikke så meget. Den fortæller om selve krigen her. Selve det, de gik imod hinanden. Og hun fortæller i et børneperspektiv, vil jeg sige. Ja. Og det er Slag på Grædet fra Saxos Danmarks Krønike. Cirka år 1190. Der er også en masse af de her rundt omkring, der beskriver Grågårde. Der er også en, der beskriver Kirkegården, der ligger her i området. Ja, den ligger herovre. Den gik faktisk, det var lidt besværligt med den kirkegård, fordi i sin tid, så havde den faktisk en grusvej i midten af det hele. Ja, så det var ikke helt stor. Det minder mig om ham Svend der, da han døde under slaget, så fik han faktisk en helt almindelig begravelse. Han blev ikke kongelig begravet, og man ved ikke helt, hvor han er henne af, fordi at, det blev en pøbelbegravelse. Ja. Men det er flotte områder, må man sige, og meget velholdt. Ja. Altså det... Græsset er lige blevet slået. Det blev det i andet, når vi skulle herud. Så tænkte man, vi skal da have det bedste af det bedste. Her kan man... Drej venligst, til du hører lyden. Og vi fortsætter. Og så kan man forestille sig... Det her, det er faktisk en del af Silkeborg Museum. Og vi kan selvfølgelig kigge her. Stenen her, det er Thor Lange, som har fået rejst den her sten. Og han gjorde det ved at bruge alle sine penge fra sit forfatterskab til egentlig at få rejst de her forskellige sten i, rundt omkring på historiske steder, som han synes der var vigtige at mindes og have fokus på. Og vi kender i hvert fald to nu. Vi kender Finderup Lade, muret på Erik Klipping. Og så kender vi det her sted, som vi lige har været på. Så kommenter lige, hvis det er, at vi skal finde flere af hans vindemomenter. Han slår op på sine forfatterpenge. Ja. Ja. Men nu vil vi tage til knap stige, hvor det er, man egentlig historisk mener, at det her store slag, det er fundet sted. Så lad os da prøve at smutte afsted. Så følg med. Så er vi kommet til Kong Knap Stige. Og Kong Knap Stige, det er sådan et forsvarsvold fra jernalderen. Efterfølgende så har den fået navn efter Svend Grathe. Han blev kaldt for Kong Knap, så dermed Kong Knap Stige. Man mener fra historisk kilder, at det er her, at den store kamp har fundet sted. Man kan se de her volde her, så det kunne jo være, at der har været nogle soldater, som har stået deroppe og forsvaret det. Men det er muligvis sket her. Så og ja, det er også lige her ved Hærvejen, så ja. Herhenne, der er vi før. Ja. Det var nummer 4. Det er henne ved momentet, ja, som I lige så. Og her, det var Grågård, som jeg viste, der var et skilt med. Det var der, at gårdmanden, han var på Valdemars side. Ja. Og fik afsløret ham. Og lige nu står vi herovre på Kong Knap Stige. Ja. Det her stykke her, der må man altså ikke køre bil, så det handler om, at man lige sætter bilen i nærheden, og så kan man så gå langs stien her. Eller man kan være de typer, der vandrer langs Hærvejen, ja, igennem hele Jylland. Den er lang. Men helt sikkert en flot tur. Ja. Det var egentlig det. Like, yeah, subscribe, det er gratis. Yes, og så vil vi sige tak, fordi I kiggede med. Så... Hej. Hej.